Hallo med jer, og velkommen tilbage. I dag der skal vi kigge på at få jailbreaket vores, hvad hedder det, homie her, så vi får fuld adgang til selve systemet i den. Og så skal vi selvfølgelig også se, om vi kan få udvidet vores partition til apps, når nu vi har al den plads på det nye Raspberry Pi-modul. På Homies forum, der har jeg fundet den her lille guide her. Så det prøver vi lige at følge. Guide til Windows. Install USB Tools. Lad os se. Så er lige på download. Og gem. Og næste. Agree. Næste. One eternity later. Jeg kunne da vist godt nå at hente mig en kop kaffe, inden det her det blev færdigt. Men jeg kunne jo lige, mens den gør det her, så kunne jeg jo lige se, hvad næste step er herom. Connect Home Pro Recovery Mode, bla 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 bla. Jeg ved faktisk ikke, om Windows har ext4 drivers. Men der så jeg et eller andet her. Det må jeg lige se, om det er nødvendigt at betale penge for det. Det kan jo selvfølgelig også være, at der er en trial version. Det må vi lige se. Linux Mint Trial hed den så, den downloader der. Så det prøver vi da. Start 10 days trial. Ja, tak. Så skal vi have connectet Homie i recovery mode. Og det er ligesom sidste gang med at tage noget spidst her og mase ind i det lille hul på bagsiden, inden man sætter strøm til. Og vel at mærke med den USB, det USB-kabel, som er koblet til computeren. Sådan der. Okay, jeg har nu gjort, som der står her, kørt RPi Tools, og så er der blevet mountet nogle partitioner her. Og en ting, jeg har lagt mærke til ved at mount det her nogle gange, det er, at vi skal jo bruge henholdsvis den her, der hedder root A, og den her, der hedder root B. Men nogle gange, når man mounter, så er det kun den ene af dem, der bliver vist, og det eneste, jeg har fundet ud af det at gøre, det er at unmount igen, ved at klikke ned på det lille ikon ned i train, hvor du også kan skubbe USB-diske og sådan noget ud, og så ellers mounte igen. Og i startmenuen, der er det den her, som jeg også viste i før, der hedder Raspberry Pi Mass Storage Gadget. Så brug den til at mounte med, og som sagt, ser du ikke de to, vi skal bruge, root A og B, unmount og mount igen. Det bliver spændende. Den her fil her, den har indeholder de her to biblioteker. Og root B. Erstat. Og se under home, er der et script. Og hvad gør det script? Installere SSH-server. Sætter porten op til port 2222. Enabler den og opretter en bruger. Ja, det ser ikke umiddelbart farligt ud. Så nu skal jeg selvfølgelig lige have kopieret de samme filer ind i den anden af dem. Sådan der. Så er jeg mere tryg ved situationen. Og jeg ejecter dem igen. Hardwaren kan nu fjernes. Ja, tak. Og så sætter jeg lige min Pi til på den rigtige måde igennem min Ethernet-adapter, i stedet for til computeren. Og jeg prøver SSH ind i den, sådan som der står på, på siden her.
Ja, tak. Og vi skulle gerne have en ny bruger her, der hedder Home Pro. Med et password, der bare hedder Pro. Og vi får lov til at skifte password første gang, hvilket er meget smart. Sådan der. Og vi forbinder igen. Ja, ti. Til den næste del her, der kan vi lige se her, hvis vi skriver df-h, så kan vi se størrelserne på de forskellige partitioner her. Og så skal vi selvfølgelig se, om vi kan få udvidet, hvad hedder det, user-partitionen, til at udnytte al den plads, vi har på selve vores nye Raspberry Pi-modul. Og i mellemtiden, mens jeg lige har været lidt på sygehuset og sådan noget, så har Brian fra homie.guide, har rent faktisk kommet med en rigtig fin guide til, hvordan man gør det her. Så jeg tænker bare, at vi umiddelbart tager og følger Brians guide. Så ifølge Brians guide, der starter vi med at se på, hvordan partitionerne er opdelt. Og det, der ligesom er i det, det er, at flere af de partitioner her er en del af den her. Så vi bliver nødt til at udvide den her først, for at vi kan få lov til at udvide de underpartitioner, der ligesom er. Så vi kører den næste kommando fra Brians guide her, og vi svarer yes. Og så trykker vi lige pil op to gange, så vi har den her igen. Så kan vi så se, at den der extended partition, den er blevet udvidet til at fylde al pladsen nu. Nu skal vi så have udvidet selv ved den her brugerpartition. Det var den på de 2,7 gig, som har nummer 9 hernede. Så vi tager den næste kommando her fra Brians guide. Og yes. Og vi kigger lige igen. To takker op. Enter. Og nu er den sjovt nok også blevet udvidet. Nu skal vi så også have udvidet selve filsystemet på den her partition. Og det gør vi så med den næste kommando fra Brians guide her. Og så til sidst, så rebooter vi. Sudo reboot now. Og så venter vi på, at Home igen starter, så vi kan tjekke, om man kan se den nye størrelse nu. Og vi har nu bootet Home, og vi går ned i tandhjulet hernede og kigger på generelt. Og så kigger vi her, og som vi kan se, nu har vi pludselig 23 GB ledigt, såvel som alle hukommelsen fra den sidste video. Og så er der nogen, der er gået i gang med også at ændre på selve swap-partitionen her, men det kan jeg ikke rigtig se, at det skulle give mening, fordi at inden at Atom de overhovedet lavede den her swap-partition, der kørte Homey også. Den kørte bare ikke stabilt, fordi der ikke var, RAM nok. Men nu har vi jo lige puttet mere RAM i her, så jeg kan ikke rigtig se, hvad vi skal bruge ekstra swap til overhovedet. Og dem, der har haft leget med det, de har også konstateret, at i samme øjeblik, at de opdaterer Homey til en nyere firmware, så bliver swappen nulstillet tilbage til den oprindelige. Så igen, det synes jeg ikke rigtigt, at det er værd. En anden ting, man lige skal nævne, er, at når man opdaterer firmwaren, så forsvinder selve jailbreaken også, men den er jo ret nem at lave igen. Det er bare igen at mounte de her to partitioner med root A og root B, og kopiere de der filer ind igen. Men i og med, at vi allerede har resized selve brugerpartitionen, så kan jeg ikke rigtig se, i hvert fald ikke i den nærmeste fremtid, hvad jeg lige skal bruge jailbreaken til. Det kan godt være, at jeg kommer på ting hen ad vejen, men pt. Er den lidt ligegyldig, så længe vi lige har styr på den her del. Inden jeg lige afslutter den her video, så skal jeg lige fortælle jer noget sjovt. En af seerne på kanalen her, Tony Møller Nielsen, skrev til mig og spurgte, om han måtte sende mig en lille gave. Og altså, hvem kan ikke lide gaver? Så selvfølgelig måtte han det. Da jeg så modtog gaven, så vidste jeg stadig ikke, hvad det var. Så da jeg åbnede den, så var der det her ret fede store sæt med små skruetrækker og bits og så videre, Og så var det, jeg sad og tænkte, kan jeg vide, hvorfor at Tony har ment, at jeg skulle have det her? Fordi jeg har der så mange små skruetrækker og kan åbne næsten alt, hvad der hedder mobiltelefoner og bærbare computer og alt sådan noget. Og bedst som jeg sidder og funderer over det her,
så opdager jeg, at lige her, der er en række med, med små toppe. Så lige præcis den der top, jeg manglede til at pille Raspberry Pi-boardet ud og stoppe det ind igen fra min homie, den top sidder i det her sæt. Så det var selvfølgelig derfor, at Tony mente, at jeg skulle have det her sæt. Så det blev jeg selvfølgelig utrolig glad for, fordi nu kan jeg bedre få den ind ud, hvis jeg skal pille ved det igen, eller udskifte, hvad hedder det, køleblokken eller et eller andet på den. Og jeg synes, det var en ret betænksom gave. Så mange tak for det, Tony. Og så skal jeg selvfølgelig ikke glemme de her skønne mennesker, som er, hvad hedder det, medlemmer på kanalen, og selvfølgelig alle jer, der abonnerer på kanalen. Og det var egentlig det for den her gang, så vi ses på en anden gang. Hej hej!